nå 2 kilo i timen. 2 kilo i timen. 2 kilo i timen. Hvad ser mel, du? Prøv lige at holde igen. Prøv at se, hvad der mel ser ud. Er det fra stenen, der kommer det? Nej, det er fordi det ikke er knust, det der. Nu er det faktisk knækket en gang, og så kunne det males en gang Ja, til. der er jo her også godt. Ja. Ja, men jeg ved ikke rigtigt, om vi kan tage det på en gang. Prøv lige vente. Så må du prøve igen. Jo, nu er det finere. Det skulle det gerne blive. Ud her. Nej. Den er ikke for bred, den her. Nej. Jeg kan ikke komme længere ind. Det skal nok være en aflangs skål. Det meste bliver der i. Men hvad? Der var faktisk på tegningen vist en træskud Nå. Ja. på pakken. Ja. Og det tror hun sådan set, der var med. Er det hørt med til, ja? Nu må ikke jage fingrene herinde, når man kører, vel? Men der var lige en her med lidt ovner på.